Nulreglen siger, at der for to vilkårlige reelle tal x og y gælder, at hvis x gange y det er 0, så ved vi, at så er enten x 0, eller også så er y 0, eller dem begge to. Det vil sige, at hvis det her er sandt, så ved vi, at enten er det her sandt, eller det her, eller begge dele. Det vil sige, at et produkt kan kun være 0, hvis mindst en af faktorerne er 0. Vi tager et eksempel. Løs ligningen x minus 3 gange x minus 7 lige med 0. Der er to faktorer her. Det er de to parenteser over på venstre siden. Og ved at bruge nulreglen, så får vi så, at enten er x minus 3 lige med 0, eller også er x minus 7 lige med 0. Og så kan vi tage og fjerne farverne her, og så kan vi så til at lægge 3 til på begge sider i den ene ligning, og lægge 7 til på begge sider i den anden ligning, så får vi, at de to løsninger er enten, at de der løsninger er enten 3 eller 7. Og så kan vi sige gange parenteserne ud ved at sige, at x gange x, det er x i anden. X gange minus 7, det er minus 7x. Minus 3 gange x, det er minus 3x. Og minus 3 gange minus 7, det giver plus 21. Og det er jo så lige med 0. Og så kan vi sige anden og tredje led, det er jo x'er, så nu kan vi samle sammen til et led, så står x i 18 minus 10x plus 21. Så 3 og 7, det er altså de to løsninger til den her anden gradsligning her. Så selvfølgelig sige, at det er relativt nemt at løse den her udgave anden gradsligningen. Ofte vil vi selvfølgelig stå med den her udgave, og så vil det svære så måske bestå i at komme fra den her udgave til den her udgave, hvor vi kan bruge nulreglen. Vi tager eksempel mere. 2 gange parentes x plus 5, parentes slut gange parentes begynd x minus 1, parentes slut minus 0. Vi tager lige og siger, at der er tre faktorer. Der er 2, der er den blå parentes, og der er den grønne parentes, og de tre faktorer gange sammen giver 0. Og netop fordi det giver 0, kan vi bruge nulreglen. Og nulreglen siger jo, at enten så er 2 lige med 0, det er noget vrøv, men det kommer vi tilbage til senere, eller også er x plus 5 lige med 0, eller også x minus 1 lige med 0. Og som sagt, det første her, det er vrøv, så det fjerner vi. Og så kan vi også lige fjerne det her eller her. Så står der så de her to ligninger her, hvor vi kan trække 5 fra på begge sider her, og lægge 1 til på begge sider her. Så får vi så, at der er to løsninger, minus 5 og 1. Og igen kan vi så gange parentesen ud for at se, hvilken anden gradsligning man vil have fået, hvis der ikke var nogen parenteser. Så vi kan starte med at gange, ja, så starte med at sige, at vi beholder 2, og så gange vi simpelthen de her to parenteser sammen, og så gange vi 2 ind i parentesen bagefter. Så x gange x, det er x i anden. X gange minus 1, det er minus 1x, eller minus x. 5 gange x, det er 5x, og 5 gange minus 1, det er minus 5. Så samler vi ledene. Minus x og plus 5x, det giver minus 4x, der skulle have stået. Den er god nok. Og så tager vi så og ganger 2 ind i parentesen ved gangen ind på første led, andet led og tredje led, og så får vi så det her. Det vil sige, at den her anden gradsligning her har altså de her to løsninger her. Vi tager eksempel mere. X i anden minus 9 i parentes gange x minus 2 i parentes lige med 0. Vi tager og siger, at vi har altså en rød parentes og en grøn parentes. Nulreglen siger, at enten så x i anden minus 9 lige med 0, eller også så x minus 2 lige med 0. Og så kan vi begynde at løse den første her ved at sige, ja her, der kan vi lægge 9 til på begge sider. Og så har vi så en kvadratisk ligning her, og den har to løsninger, og det er plus minus kvadratrod 9, eller plus minus 3. Herover kan vi lægge 2 til på begge sider. Og nu står x er lige med plus minus 3, så skal det forstås som, at x er lige med 3, eller x lige med minus 3. Så det kan vi skrive op sådan her. Der er altså tre løsninger her. Og så kan vi sige, at vi kan lige bytte om på de her to, sådan så det står med mindste løsning, mindste løsning, største løsning. Og sige, der er jo faktisk tre løsninger her. Og det er fordi, at den her ligning er en tredje grads ligning. Det kan vi se ved at gange parenteserne ud. Jeg siger, x i anden gang x, det er x i tredje. X i anden gange minus 2, det er minus 2x i anden. Minus 9 gange x, det er minus 9x. Og minus 9 gange minus 2, det er plus 18. Og så lige med 0. De her led, det er forskellige typer, så dem kan vi ikke samle. Og her ser vi, at det er en tredjegrads ligning, fordi der står et tredjegrads udtryk på venstre siden. Og en tredjegrads ligning kan have op til tre løsninger, ligesom en andengrads ligning kan have op til to løsninger.
Vi kan lige til sidst her sige, at vi kan bruge nulreglen til at bruge en, løse en andengradsligning, hvis den ikke har noget konstant led. Altså den generelle andengradsligning ser jo sådan her ud. A gange x i anden plus b gange x plus c er lige med 0. Altså hvor vi har et andengradsled, et førstegradsled og et konstantled. Hvis konstantled er 0, sådan der, så kan vi løse ligningen ved at bruge nulreglen, fordi nu er x en faktor i begge led. Der står 2x'er i gange sammen her i første led, der står et enkelt x i andet led, så vi kan sætte et x ud for en parentes. Sådan her. Nu står der to udtryk gange sammen, der giver 0. Så kan vi bruge nulreglen, der siger, at x er lige med 0, eller a gange x plus b er lige med 0. Og den her ligning her, den er allerede løst. Den siger os, at 0 er en løsning, og den er herovre kan vi løse ved først at trække b fra på begge sider, og derefter dividere med a. Sådan.